Det er baske, ægte, godt skæg. Jeg har fået Ulrik overtalt til at spille for et miniklaver. Prøv lige at spille bare lige lidt på det. Ja, det lyder lige præcis som sådan et, man kan ikke være nede i VR. Det er det næsten også. Er du klar, Ulrik? Selvom jeg egentlig godt ved, hvorfor jeg er det. Jeg er ikke vegetar eller noget andet besværligt. Jeg vil bare hellere være alene end ensom. Jeg vil hellere være alene end selv at være så forbandet ensom. Altså, man bliver helt i tvivl om, folk er blevet betænkt for at klappe. Vi er i hvert fald meget overrasket over det. Tusind tak skal jeg. Jeg tror, det er kommet helt fra jer. Det var dejligt. Det var en fornøjelse, at I gæstede os i aften. Tusind tak.